Hej alle sammen og velkommen til endnu en ny video, som nok kommer op om torsdagen. Så tænker man, så er der nok Rivals Rewards, og for næste uge er der helt sikkert Rivals og for Champions Rewards hver fredag, torsdag. Den her uge er det torsdag, det er nok om fredagen, de kommer i fremtiden. Men det her det er simpelthen bare for at vise, hvad bliver mit hold til den første VL. Og grunden til, at den så kommer ud en torsdag, og det er uden mine rewards fra, hvad hedder det, Rivals, det skyldes simpelthen, at jeg ikke er hjemme. Jeg er ikke hjemme onsdag, torsdag, fredag, jeg vender tilbage og kommer tilbage her til om fredagen, og så nok spillet min første VL eller alt muligt, men udover det, lidt pressede tider, hvad det angår, så den har jeg filmet et par dage før. Men mit hold burde ikke have ændret sig inden da, mindre jeg pakker noget vildt om torsdagen. Så det her er simpelthen bare en squat-builder. Weekend ikke squat-builder til den første weekend, bare ligesom sådan noget, som jeg kan se tilbage på, noget som I kan se. Hvad har jeg fået af mine points? Jeg har ikke brugt alle mine points nu på at spille draft. Men ud fra det, jeg har fået, og det, jeg har spillet, osv. osv. Jeg er blevet kvalitet til VL, spillet noget Rivals. Så det er det hold, jeg vist frem nu, som jeg kommer til at bruge. Sandsynligvis i den første weekend liga. Så lad os bare starte fra en ende af, det bliver uden gameplay den her gang, fordi det der passer bedst ind i det hele. Vi har Manuel Neuer på mål, 88 rated, har brugt ham allerede nu i 18 kampe, synes han gør det fint. Jeg har stadig blandet med mål, men dem jeg har mødt, der har været bedst, tror jeg, føler til stikken, og David De Gea har jeg mødt et par gange, de virker stadig til at være sådan rimelig gode. Men Neuer er på ingen måde en dårlig målmand, og egentlig godt tilfreds indtil videre med de første 18 kampe. Fortsætter vi rundt, så højre bak en mand, jeg pakkede i min første pakkeåbning, det er Nelson Semedo, som virker til en mand, som mange kommer til at gå med i år, fordi pace er forholdsvis vigtigt, og han har rigtig fine arbejdsindsatser og fornuftige stats, virkelig hurtige, og at virkelig god udholdenhed, fornuftige takling og afleveringer, det hele. Bare sådan, han koster også en del coins nu om dagen, men det er okay billigt kort til en fornuftig højbak, der også har et god links til for eksempel en Messi i år. Fortsætter vi rundt ind, så har jeg lige fået min nyeste mand, som jeg næsten ikke har noget at prøve med nu, det er Rafael Varane på den ene CB. Han koster mig 216.000 coins, spillet 5 kampe, noget lige at prøve ham et par gange, og han gør det fint indtil videre, noget jeg kan lægge mærke til så meget. Jeg havde det lidt hårdt i, hvad det så var for mig, var 3. division, jeg spillede herop til, jeg skulle kvalges til den første VL. Men burde være en af de mest sikre centerback kort i år, især til at starte med, fordi coins man nu længere kan få skrabet sammen inden for det rimelige budget, men alligevel det er nok også nærmest min dyreste spiller, og så er det alligevel en centerback, men jeg følte, at Varane var vejen at gå her til at starte med. Anden centerback, noget måske jeg spot ham før, men det er ikke Van Dijk for det lånekort, men det er Theo, det er det ikke, det er Lucas Hernandez, navnet jeg skal nok blande rundt på mange gange i år, men Lucas Hernandez har et rigtig fint kort igen, okay arbejdsindsats, lidt meget løb, men hurtig, god forsvarsstats, har været glad for ham indtil videre i de første 36 kampe, købte ham tidligt, fordi han har så fået once to watch siden, men købte ham tidligt, fordi jeg godt vidste, det ville være et kort, som jeg godt kunne se mig selv bruge, og fornuftigt længst netop folk som Varane. Så godt tilfreds indtil videre, han gør det rigtig, rigtig fint. Altså, højden er måske, kunne man kalde lidt et problem, men samtidig så sådan metaen er nu, og sådan som gameplayet er nu i FIFA 20, så højden er ikke så meget værd, fordi hovedstødet bliver nærmest aldrig alligevel sådan hættet ind på nogen måde. Hvordan linker man så det her sammen? Det gør man med endnu en franskmand på venstre bakke, Rosé Young, og begge mine bakker er meget ens. 82 rated, høj pace, fornuftig defensiv stats. Det er sådan, som det ser ud til at være indtil videre i det spil her. Han virker også til at være fremragende. Jeg har brugt ham allerede nu i de første 36 kampe. Det er vel næsten alle de kampe, jeg har spillet indtil videre med mit hold i Rivals. Jeg købte Rosé Young og Semedo ret tidligt, så 23k for ham. Hurtigt, god til at takle. Ikke noget at bruge mig overhovedet. 1,75, fin arbejdsindsats og svag fod at finde der, hvis man har brug for det. Men virkelig stærk bagkæde. Noget, jeg har brugt en del flere coins på, end jeg troede til at starte med, men også med en målmand, der kostede hvad? 50.000. Så en halvdyr bagkæde, medmindre man har brugt mange FIFA points, og det har jeg trods alt ikke endnu. Formationen stod teknisk set også lidt forkert, men hvis vi så rent faktisk går ind på det, som skal være, så er det teknisk set 2 CM's. Den ene er Arturo Vidal, og kørte mig også til at starte med. Han har faktisk lavet 15 assist i 40 kampe fra en CM eller en CDM, alt efter formationen jeg har spillet. Han har faktisk spillet CDM de fleste kampe, og han har også virkelig god afleveringsstats og god defensiv. Det eneste han ikke har, det er pace. Hvis det der kort, det havde 8 mere i pace og 75 i hurtighed på kortet og sådan noget, så er det fuldstændig vanvittigt, og i forvejen synes jeg faktisk, at han er overraskende god. Jeg gav 12k for ham, og har været altså virkelig imponerende de første 40 kampe, og derfor ikke egentlig har prioriteret at skifte ud. Jeg kunne lade være med at skifte ud i forsvaret, så kan købe De Jong i stedet for herop, men jeg prioriterede egentlig, jeg synes, Vidal gjorde det fint. Jeg ville hellere opgradere i forsvaret, så Vidal bliver hængende og gør det fremragende. Nummer 2 CM igen, det er hurtigere spot måske, det er Leon Goretzka. Han var noget dyr, 38k i 36 kampe, 5 mål, 3 assist. Og der kan man bare se, hvad jeg mener. Han spiller ved siden af Vidal i alle mine kampe. Manden har 3 assist, hvor Vidal har 15. Til gengæld skulle han flere mål, men den ene grund, Vidal bare ofte med i de offensive gode aktioner, men Goretzka for coinsene, så er det næsten lige så godt, altså det er på meget, mange måder lige så godt, som Vidal egentlig bare ud over. Han er hurtigere og lidt mindre og gode defensive stats, men rigtig god box-to-box CM, som jeg på ingen måde beklager over, god 80'erne og svage fod, kan lidt af det hele, og altså, okay, det er jo ikke billigt, men for hvad, sådan, altså hvad man kan få til at starte med, er fornuftige spillere til rimelige coins, der ikke er 90 rated og koster 800.000,
synes jeg, at Gudetzka er sådan en god mellemting mellem ikke at koste alt for meget og stadig være et rigtig fint kort med gode links. På hvad der hedder offensiv midt har jeg så en, der rent faktisk er CF lige nu. Jeg kunne godt skifte ham ned og få lidt mere holderen på ham, men det er ikke, fordi det betyder det store. Det er Inform Benzema. Jeg har købt ham som noget af det allerførste, af de første kort, der overhovedet købt ham, skulle jeg have. Den jeg så om første time of the week, jeg er personligt stor Benzema-fan og var sådan lidt, det bliver jeg sgu nødt til at have på en eller anden måde. Så jeg valgte at købe ham for godt og vel 100.000, han går stadig for cirka det samme. Men jeg kan jo ikke sige, at ligefrem at jeg er utilfreds. Han er god til at afslutte. Han er ikke alt for langsom, og samtidig med det, så har han alle andre stats, som han sådan har brug for i forhold til boldkontrol og dribling. Det eneste, han mangler, det er selvfølgelig mere pace. Men samtidig så indtil videre har jeg ikke, altså metaen er helt sikkert, at pace er en ting i FIFA 20, og en ting, man har en fordel af at have mere af, men du kan sagtens bruge Benzema som angriber i det spil her. Fordi som det også viser, 35 mål og 11 assist i 40 kampe, det er ikke ligefrem dårligt. Fortsætter vi rundt højre kant, hvem kan det være? Det er sjovt nok ikke Messi, for det er ikke råd til. Det er Ousmane Dembélé, endnu en spiller, jeg købte meget, meget tidligt, derfor jeg fik ham for 37, jeg tror stadig, han har sådan 60.000 coins. Vanvittigt godt tilfreds. Det eneste, jeg har fået lidt mindre ud af ham, som jeg har set andre har fået mere ud af, det er mål og sådan noget. Fordi 14 mål 10 assist i 46 kampe er jo egentlig ikke skræmmende i forhold til, hvor god jeg egentlig synes, han er, men det er bare ikke så ofte, jeg får ham ind foran målet. Han er voldsomt dygtig, svag fod, finder, det hele, pace, dribling, altså der er ikke noget brugt som overhovedet. Han har en lidt smule lav fysik og lidt lav udholdenhed, men så Dembélé virkelig godt køb indtil videre. En anden kant, lidt mindre tilfreds med mit køb, det er Ivan Perisic, som jeg købte tidligt, også fordi jeg tænkte, at det kunne blive mand, jeg blev rigtig glad for. Og man kan egentlig sige, statsmæssigt, altså er han næsten lige så god som, Dembélé. Altså nu tænker jeg, at målet er sidst for mig i de første kampe. Men han føles bare ikke lige så god. Han gør det rigtig, rigtig fint igen for køjensene. 13.000 er ikke dyrt i en liga og en klub, der har gode links og sådan noget. Men 5-stjerner, 4-stjerner, fremragende og høj og sådan noget. Men han er bare ikke så ofte i de positioner, hvor jeg føler, jeg er mor for ham. Og når han endelig er der, så er det ikke, fordi jeg føler, han er en vanvittigt dygtig sådan OP-spiller i forhold til niveauet, 84 rated, og han føles på eller ingen måde bedre end det. Så et fint køb for nu, og jeg kan ikke få bedre længe, så mange har foreslået mig at prøve Coman og ting, jeg sagde i stedet for, men som det er lige nu, så holder jeg fast i ham, fordi jeg føler egentlig, at det er fornuftigt, og jeg føler ikke, at jeg har nogen grund til at skifte, fordi de coins, som de andre koster og sådan noget, det er ikke, fordi han er dårlig, men man kunne ikke helt sikkert godt få en bedre venstre midt, men det skal jeg også nok få med tiden. Sidst, men absolut overhovedet ikke mindst, skal jeg ind og søge en mand, der er faktisk for mig spiller, er en højere kant. I kan måske gætte det, hvis I har set mig spille, eller hvis jeg har en anden idé, højere angriber, der. Så er det altså Gareth Bale. Jeg blev lidt følgelig, at jeg blev nødt til at hente ham og købe ham ind. Forholdsvis billigt, synes jeg, i forhold til statsen. Han er selvfølgelig kun 85 rated i år, men 167.000 for et kort, som har virkelig god pace, fin dribling, gode skud, fornuftig fysik, 80'erne finder, har højden og det hele. Jeg kan ikke se, hvad der skulle trække ham ned sådan reelt set. Altså, det er selvfølgelig nogle enkelte stats, der kunne være højere, men virkelig hurtige, fornuftige afslutninger, skudstyrke, lang skuddribling, det hele. Er virkelig på niveau med mange af de bedre spillere i spillet. Og så for 167.000, og altså et fysisk monster med pace og det hele, jeg føler, han gør det fremragende igen. Nu har spillet 16 kampe i min kampe, sådan, mens jeg rangerede op til Division 3, og nogle kampe i Division 3, hvor jeg lige nu har det ret svært. Niveauet er ikke højere for min side af, men 11 mål og 3 assist i 16 kampe, det synes jeg på ingen måde er noget at klage over. Det viser os bare, hvor godt Benzema egentlig har gjort det med 35 i 40. Han har virkelig været en god målscorer for mig. Så det er holdet, og hvad skal vi ellers sige? Vi kan kigge på instrukser og ting, jeg siger. Jeg har leget meget rundt med det. Sådan som jeg spiller lige nu, kommer jeg til at vise frem. Jeg har leget med flere forskellige formationer, og det kan man. Og jeg har ikke så mange gode råd til, hvad man skal gøre. Jeg har prøvet det, der fungerede for mig indtil videre. Det har skaffet mig fra 4. til 3. division. Og med en okay rec, men heller ikke mere end det. Så går vi ind og bruger det for noget taktik, så det jeg holder ikke sat op, det er bare, at jeg sat op for at lave den her video her. Så hvis jeg trykker ind, så står det hele, som det ville gøre normalt, men jeg vil stille det op, og det har gjort det, sådan det begyndte at gå måske en lille smule bedre for mig. Det er enten 4-3-2, hvor jeg spiller Bale og Benzema op foran. Det spillede jeg en periode, men så skiftede jeg om, fordi jeg tænkte, jeg ville prøve noget andet og har hørt noget. Jeg har også hørt godt om 4-4-2, også et forsøg at være bare lige for at give nogle hurtige bud til ting, som jeg har set folk bruge og hørt folk bruge, som de har været glade for. Men det, jeg har kørt med, er den helt standard, kedelige 4-2-3-1, som man kender fra sidste års FIFA, også som en ting, som rigtig, rigtig mange spillede. Og der skal faktisk ikke byttes rundt på meget her, fordi jeg spiller den sådan cirka sådan her, tror jeg. Måske Perisic, og den blev lidt byttet rundt, men ellers så tror jeg faktisk, jeg har spillet den sådan her indtil videre. Man kan argumentere for, hvem der skal spille bredt, og hvem der skal spille i midten og sådan noget, men jeg har kørt det sådan her indtil videre, og det har været helt udmærket. Går vi ind på instrukser, så har jeg kørt de helt standard instrukser fra tidligere år, så nogenlunde. Jeg har ikke leget for meget rundt med nye ting, og det kommer nok med tiden. Jeg er lidt dårlig til at sætte mig ned og spille 10 Rivals-kampe og prøve nye instrukser og prøve ting. Det er måden at gøre det på, hvis I vil teste nogle ting og se, om der er noget, der fungerer bedre for jer. Jeg har ikke gjort det nok endnu. Men kom ned bagved på ham, blev fremme på min offensiv midt. Jeg rører ikke de to brede offensiv midt som udgangspunkt, medmindre jeg skal spille mere offensivt. Gudetzka blev tilbage og dæk midten, og det samme for Vidal blev tilbage og dæk midten. Det fungerer meget godt at blive tilbage på begge backs. Det er helt standard, der er ikke noget, jeg ikke gjorde for sidste år. Jeg tror faktisk, det er det samme instruks, jeg spillede med sidste år i store perioder.
det fungerer rigtig, rigtig fint og har skaffet mig en længere sejrsrække ind til at rykke op i 3. division, hvor jeg så begyndte at have det lidt sværere mod gode modstandere. Men ja, udover det taktik, spiller jeg så normalt balanceret her. Jeg har spillet på 3 dybde. Ja, det er stadig en ting at spille med dybden lavt, fordi det indbyder FIFA 20 også til det, som FIFA 19 gjorde. Og det er jeg personligt rigtig ked af, men man må spille ind i metaen, hvis man prøver at vinde, og det har jeg desværre også følt mig nødsaget til at gøre. Jeg har spillet med lange bolde, jeg har spillet med forholdsvis høj bredde. Det er normalt det her cirka i midten af det hele, men forholdsvis høj bredde formationen, så jeg får nogle spillere ud i siderne, så man faktisk kan løbe i dybden. Fordi som man kan se med de lange bolde, så ligger det op til, at folk som min Bale og min Pettisic eller Ousmane Dembélé kommer til at tage de her løb, eller Ben Smartlands skyld, kommer til at tage løbene ned fra midtbanen, offensive midt, og løbe op imellem kæderne og prøve at løbe igennem. Og det kan jeg så slå nogle bolde enten dybt, eller bare stille og roligt spille den længere op, så man kan få dybde boldene. Så jeg føler, at den information, der giver mig fremadrettet løb, som et spil ikke sådan gør i stå. Jeg prøvede at spille både boldbesiddelse og balanceret i den her formation. Jeg følte, det gik alt for langsomt. Der var ikke noget sådan fremadrettet momentum, medmindre jeg lavede 28 afleveringer, før jeg kom op på kanten af feltet. Og det er ikke mig. Så jeg har spillet lange bolde og en lille smule hurtig spilopbygning, og det har været det, der fungerede bedst for mig. Og jeg kommer nok til at lege videre med det og se, om der er noget, der fungerer bedre med tiden, måske andre formationer. Indtil videre har jeg spillet lange bolde i cirka de her instrukser. Så det der holder står til første VL. Jeg har cirka 20 kunder nu, og kan man nok ikke til at opgøre noget som helst, før vi rammer første VL, eller så må jeg gøre op efter den første weekendliga, hvad jeg kan gøre anderledes. Måske skal ud og sælge nogen for at købe nogle andre, måske skal jeg skifte formationen, måske skal jeg gøre nogle andre ting. Det finder ud af, som tiden går. Den her video kom ud. Jeg tænker, hvis der lige er plads til, hvis videoen ikke i forvejen er for lang, så smider vi lige sådan et 4 pakker, jeg fik ind fra noget pre-order pakker og fra min squad battles reward fra mandag i stedet for, fordi nu går jeg ikke lige med rivals, fordi jeg ikke er hjemme til at optage det. Så lad os lige åbne de her 2-15k, som jeg har fået fra at spille lidt mod squad battles. Jeg spillede sådan 4 kampe eller sådan noget, bare lige for at få noget ekstra præmier, fordi man kunne jo altid pakke et andet. Og så bruger det ligesom til at få vist nogle pakker frem, og så mine 2 pre-order pakker, som jeg får mandagen, som er de her 2 25k pakker, man får, simpelthen for at have fået bestilt en af de her dyre versioner. Så lad os bare lige åbne dem i tilfælde, at vi får noget til, man kan sige. Det er jo ikke engang fordi, at rewards normalt om torsdagen vil være meget bedre end det her. Jeg vil selvfølgelig få rivals og VL, så man får forhåbentligvis okay VL rewards, så i hvert fald bare få guld 1. Så skulle det nok blive noget bedre, men det er jo ikke fordi, det her er forfærdelige pakker. Og så også bare få det med i tilfælde af, at jeg faktisk pakker noget godt, som man kan sige, man kan altid lov at håbe i sådan en lille squadbillede, der måske kan gøre noget for at få råd til det hold, som så blandt det her så non-rare. Så der er så ind i de 2 25k pakker, som er 2. Altså fornuftige pakker for bare fået, hvis det er noget spillet. Det selvfølgelig også kostet noget, men i sidste ende, så er det god værdi for de penge, man har betalt. Det ligner man for lidt board. Please, det er også en workout, det ville være genialt. Det er det ikke. Jeg tror, det er et inform board. Det er inform board. Engelsk, jeg ved ikke, hvad det er den her uge. Er det Cresswell? Fordi her så har jeg pakket den 2 gange inden for sådan 2 timer. Jeg åbnede en SBC-pakke for sådan 2 timer siden før det her. Der pakkede jeg ham også. Det viser sig bare, at han går for cirka 10k, så han er ikke så meget værd. Godt finde på at discarde eller sælge en eller to af dem. Han er sådan en, der sagtens skulle stige, når der kom flere player of the month, men jeg skal også bare bruge mine coins snart. Han går ikke for mere, end hvad discarde cirka er, på trods af, at det er en Premier League inform. Men sidste 25k pakke, det der var godkendt, det var boards, det var så godt, desværre ikke en walkout, og heller ikke noget sådan meget værd, men altså, jeg kan altid bruge det der, og det ligner ikke det noget. Nej, det er det heller ikke, desværre. Men hvis I nåede den her video alligevel, smid et like på den, abonner på kanalen, hvis I vil flere squad-billeder i fremtiden, skriv det ned i kommentarerne, ellers tusind mange gange tak fordi I så med, og vi ses i næste video.